det er en af de store spillere på Herresåsen dag. Det er Jackson, som lavede nogle helt fantastiske sjove ting, blandt andet et flot saksespark. Er det noget, du tit gør? Ja. Hvor spiller du fodbold? I Raklev. I Raklev, ja. Og hvad hedder det hold, du spiller på? Hold 1. Hold 1, ja. Og det er jo 15 eller 16? 15 år. 15. Er du 15 år? Ja. Og det var flot i hvert fald, det du spillede. Ja, held og lykke.